Vi er taget til Odense Adventkirke i dag. Og det er vi, fordi der går et rygte om, at herover der har de et samarbejde med et af de lokale krisecenter, Torben Schirmer. Kan du ikke lige løfte lidt slør for, hvad det handler om? Det vil jeg bare gerne. Det var sådan, at i vores missionsforening fandt vi ud af, at der var noget, vi skulle arbejde med. Og så var det seriøst nede i Reden, hvor der kommer kvinder, som er kommet ud i nogle uheldige situationer. Og de holder om tirsdagen, holder de altid deres møder. Så har vi valgt, vi den sidste tirsdag i måneden altid tager derned med noget varm mad, noget suppe eller et eller andet. Og så spiller vi for dem og synger nogle sange og har det rigtig hyggeligt med dem, og så snakker vi med dem. Og det virker vældig, vældig godt. Vi skal sådan noget her om 14 dage, skal vi ned til deres juleaften og hygge. Vi har haft noget æbleskiver med, og vi har lidt hygge med, og vi har musik, og vi har sang, og vi snakker med dem. Og de er rigtig glade for det. Og så har vi altid julebanko. Det er sådan omkring juletid selvfølgelig, og der har vi sådan nogle præmier med, vi giver til de der med mennesker, som er vældig glade for at få de der gaver. Og det har vi så gjort i 4-5 år nu, og vi sætter stor pris på, og de er meget taknemmelige for, at vi kommer ned og hjælper dem med forskellige ting dernede. Og det, dem, der kommer derned, det er jo ikke mig. Altså, det er mest pigerne her fra menigheden, der tager derned, fordi mændene er ikke så velkomne dernede. Men pigerne er vældig glade for det, og de når de kommer hjem, og så rækker jeg dagen efter, så siger de, ej, hvor var det hyggeligt. Hvor var det hyggeligt, de der piger i den ned. Men du må da også gerne komme med næste gang. Så næste gang tager jeg altså også med dig ned. Så må vi se, hvad der sker. Og så tager lige en hilsen med at ønske om en glædelig jul herfra. Det kan du tro, jeg skal gøre, Peter. Det skal du tro, jeg skal gøre. Fordi de er meget taknemmelige, og de er meget glade for. Og der kommer cirka 10-15 stykker hver eneste gang. Så det rygtes, at vi gør noget for dem dernede, og menighedens missionsforening er vældig glade for at have den aktivitet.